lyder som alle andre på samme måde, som alle allerede har gjort. Men de ved det ikke bedre. Jeg forlanger for meget, for at vide, at mine sange forlanger for drejlet. For mange er der meget, de aldrig var ej, for de siger, det er grimt, men det er intet, der er. Selvom de synes det, så bliver det ikke. Det eneste grimme opstår i optik. Så nu er jeg på noget, hvad end du vil kalde det. For mine videoer for kroner til aldre, og mine millioner ikke kroner. Men falder min stil i kroner, ikke god danser. Nogen er så form for at passe i alle kasser og kigger på mig som de mål, jeg har sat mig om muligt. Som at sætte rap på et bånd, eller klap med en hånd. Men det her er kunsten at aflive fordomme. På en gudsforladt tænde, hvor jeg ikke skulle nynne med på reklamedjinkles, når jeg hejste hver morgen. Men efter en måned stod de der, jævnede bjerget med jorden og rejste et hotel. Jeg er stadig velkommen til at blive boende. Fuck det, det er ikke tør sin egen dårlige idé og få jeres erfaring. Så jeg tror, jeg tager mine chancer på ryggen og rykker ud herfra, inden jeg bliver fanget af det umiddelbare. Inden jeg bliver en gammel mand, der allerede ved, hvad du vil svare. En gammel mand, der ikke længere kan drømme med hænderne i lommen. Hans navn kunne have været her, men jeg kan ikke huske det. Ingen tom-tom kan finde til mit tomrum, hvor jeg dropper knap en nål, så jeg har råd til bump-umps. Hvem har monopol på, når overflødet i en overflod af fysiske behov og god gammeldags grådighed? Hvordan kan man lære nogen at være et musikikon med en unik personlighed, når det nu først lige skal lære at gå? En forestilling om en forestillingsdefinition skal ikke diktere de idéer, der fortjener ro. For alt vi ved, at populær musik ikke været andet end opspændt fra en til anden. For alt vi ved, at der ikke penge i valget. Bølgerne tager stadig de fleste ringe i vandet. Da man synes, det skal ende med at skylde til landet blandet. For det smager mig ens. Hvad end de sammenligner med? Well, det er ikke mit problem. Og ingen interesserer sig, hvis ikke det polerer. Hvad alt de siger, bliver mere end manipuleret. Jeg beder. Det er let at slappe af som etableret, men det er let for mig at slappe den tilbage, når din sjæl gang imellem står med at tælle penge, fordi de hellere vil bestemme. Halvdelen af os prøver at få tiden til at gå, til vi dør. Resten stimulerer dem, der bare sidder og venter. Det er lige meget, når de finder vores spor om 1000 år. Ryger hele lortet alligevel på Naturhistorisk Museum til kedsomhed for evighedsstudenter.